I den her video vil jeg gennemgå lidt om magmasten, også kaldet magmabjergarter. Magma er kendetegnet ved, at det er smeltet stenmasse, og den smeltede stenmasse findes langt nede i jorden. Når den her stenmasse så størkner, så bliver der dannet de her fine magmabjergarter. Man kan se kornene i de sten, som man finder på stranden, eller ude på markerne, eller i skolegården, eller hvor man finder stenene, at de her fine korn er smeltet sammen og er dermed blevet til en sten. Stenene findes i mange forskellige farver og udformninger. Men her ser vi, hvordan stenen er opstået. Vi har magmaen, som er smeltet stenmasse, og magmaen ligger langt nede i jordens indre. En gang imellem sker der vulkanudbrud, hvor magmaen kommer op til overfladen, og magmaen bevæger sig hen af jorden ned ad bjergsiden, og på et tidspunkt størkner magmaen. Vi ser her, hvordan magmaen bliver skudt op igennem jordens indre, op og ud igennem et vulkan og ned på jorden. Når så magmaen størkner, efterlader den sten i landskabet. Som opsamling kan vi altså se magmakammeret her, som sender lava eller smeltet stenmasse op på overfladen. Og det er altså i den her smeltede stenmasse, når den størkner, at vi finder magmabjergarterne. I det næste vil jeg prøve at vise dig to forskellige magmabjergarter. Den første, vi ser på her, har hvide og sorte nuancer. Vi kan se, at de her små mineralkorn eller små brikker, at stenen her, ligesom de brikker her, er smeltet sammen. Og prøver jeg at tegne herover nogle af de her små brikker, så kan vi se, at det danner en form for puslespilsmønster. Altså de her puslespilsbrikker har engang været flydende nede i magmaen, og efter magmaen er størknet, er de ligesom smeltet sammen og har dannet det her puslespilsmønster. Så hvis du finder en sten, hvor der er det her puslespilsmønster, og der samtidig ikke er lagdeling eller striber af stenen, så er det en magmabjergart, du står med. Nogle magmabjergarter har tydelige puslespilsbrikker og store mineralkorn, mens andre har små. Og i de tilfælde, hvor mineralkornene kan være svære at se, kan det være en fordel for dig at kigge på stenen under en lup. Kigger vi på en anden type magmabjergart, så kigger vi på en her med rødlige, sorte og hvide nuancer. Det er altså mineralkorn, hvor det er røde mineralkorn, hvide mineralkorn og sorte mineralkorn, der er smeltet sammen og har dannet den her magmabjergart. Og vi ser umiddelbart, at der ingen striber er eller ingen lagdeling er, men vi prøver at kigge efter mineralkornene, og altså puslespilsmønstret. Og prøver vi at tegne dem op, så kan vi se, at de er kantede, men stadigvæk passer de præcist sammen som et puslespilsmønster. Og da vi ikke har lagdeling eller striber, men har puslespilsbrikker, så kan vi gå ud fra, at det er en magmabjergart, vi står med. Som opsamling til sidst kan vi se her, hvis vi skal bestemme det som en magmabjergart, skal vi kigge efter puslespilsmønster, eventuelt under en lup, hvis puslespilsmønstret er meget lille. Og vi skal samtidig sørge for, at der ikke er lagdeling eller striber i stenene.